Velkommen til Politik ved Bællet, hvor vi i dag har besøg af Kultur- og Idrætsudvalgsformanden. Og det er jo dig, Peter Tind. Korrekt. Velkommen til, og i øvrigt så hedder det Peter Tind, ikke sandt? Jo, det kommer an på, hvor du ligger trykket. Dit navn staves med dem lige med D. Korrekt. Godt. Peter, I har jo lige haft møde i Kultur- og Idrætsudvalget, og I er jo et sted, hvor dels der bliver ansøgt penge, men I skal også tage stilling til, hvordan kultur- og idrætslivet i Fredericia egentlig skal håndteres og være fremadrettet. Ja, rigtigt. På det seneste møde her, der var jo kommet nogle ansøgninger forskellige steder fra, og en af dem var fra EGIF og Rockby. Yes. Det handler om penge af mit gæld. Fortæl mig lige, hvad var det med sagsopstilling der? Nej, man kan sige, noget af det, som så sådan generelt er, det er, at vi har besøg af forskellige organisationer og klubber sådan, over sådan et år. Og der var Rugbyklubben forbi og fortælle om deres projekt, altså først og fremmest deres klub, og man må bare sige, det går jo rigtig godt hos dem, altså deres medlemsvækst og de aktiviteter, som de også fortalte om, må vi jo bare sige, men det er jo forbilledligt og fantastisk, den måde, de er frivillige på, og den måde, de som organisation gør det rigtig, rigtig godt. De har et projekt, hvor de jo gerne vil være, kan man sige, bygge et større stadion, altså udvide deres faciliteter derude, så de også kan håndtere landskampe derude. Og det er jo så det projekt, de så præsenterer Kulturudvalget for, og hvor man jo så ønsker en støtte for Fredericia Kommune. Og det er jo der, hvor man så har en rigtig fin dialog omkring selve projektet, omkring alt det gode, der ligger til grund for, at de er kommet dertil, hvor de er. Og det fik vi en præsentation af på udvalget, og så kommer vi selvfølgelig frem til spørgsmål om, hvad som er økonomien. Og i det her tilfælde, så er der jo budgetforhandlinger lige om lidt, og der har vi også ligesom sagt, at det hører til i budgetforhandlinger, fordi vi havde ikke lige i vores budget 3 millioner til at kan gå ind og nikke til det. Så indstillingen har ikke været, at vi skulle godkende eller ikke godkende en støtte på 3 millioner til et nyt Rockby stadion, men mere det, at vi har drøftet det, at det er blevet præsenteret, og så har alle partierne i forbindelse med budgetforhandlinger fået det samme materiale, så de også kan tage stilling til, er det noget, man skal afsætte penge til i de kommende budget. Og det er jo noget, vi finder ud af inden for de kommende næste par dage. Konkret så har de jo en rigtig fin bane ude i Ertsø, og de er blevet opfordret af afdelingen for... Ja, Landsforbund, ja. Ja, lige præcis. Til at de gerne vil have det i Fredericia, faktisk. Dels på grund af beliggenheden, men også på grund af de faciliteter, de tilbyder i Fredericia. Ja. Det er jo alligevel begrænset, hvor stort det stadion egentlig kan blive, eller det deres oplæg. Det er jo begrænset antal pladser, de alligevel søger om i virkeligheden. Ja. Og vi har jo lige i Fredericia Kommune set, at der blev brugt adskillige penge på Mondiasa Park, på udvidelse, og også brugt penge inde ved håndbold, herrenes kampbane i virkeligheden. Hvordan griber man det an? Fordi hvis vi skal tænke på bredden, så Rockby er jo måske et rigtig fedt sted at satse. Altså, det er jo altid en vurdering, når man ligesom kigger på hele vores budget, så skal man jo selvfølgelig få det til at strække så langt som overhovedet muligt. Noget af det, de gør i deres budget, det er også, at de lægger noget medfinansiering ind, og det er jo altid rigtig, rigtig godt, at man ikke kommer og spørger kommunen om det hele, men om noget. Og det er fuldstændig rigtigt. Altså, de har jo fået blåstempling af landsorganisationen, altså forbundet, Rugbyforbundet, det er, at I kan noget særligt i Fredericia. Og jeg har også selv været ude og set et par af kampene, også landsholdskampe derude, som jo allerede har været derude, og de har haft ramme omkring det. Og det er jo klart, at hvis man vil noget mere og noget større, jamen så kræver det selvfølgelig også, at man får sat noget økonomi af til det. Og det skal jeg ikke kunne sige, om det budgetpartierne bliver enige om at afsætte midler til. Det er noget, der tilhører den diskussion og inde i det rum. Og det må vi jo se, hvordan det ender. Men konklusionen herfra, og fra udvalget i øvrigt også, det var jo, at man er imponeret over den arbejdsindsats og den indsats, man har skabt for, at man er der, hvor man er i dag, for at man kan få kan man sige, den blåstemning af forbundet, det nationale forbund til sin, der kunne vi godt tænke os at være og lægge vores kampe. Det er da et kæmpe skulderklap. Og lad os nu bare sige, at det så ikke lykkes i runde 1, så må man jo tage en drøftelse efterfølgende og så sige, jamen, hvad gør man så? Altså, der er heller ikke nogen hemmelighed, at lige om lidt, så er der kommunalvalg og et nyt byråd og et nyt kulturudvalg, og hvordan vil man forholde sig til, hvis nu ikke der blev fundet penge i det her budget? Hvad kunne man så gøre? Så det er jo den diskussion, man må tage efterfølgende, hvis ikke der bliver fundet penge til det. Nu er det jo en selvejende forening jo i virkeligheden, men jeg tænker jo, at når du sidder for bordenden i Kultur- og Idrætsudvalget,
så må det da røre dig et eller andet sted, at der er en landsafdeling, der anbefaler Fredericia som stedet, hvor der skal ligge det nye landsholdsstadion, altså landsholdskampen skal afvikles i Fredericia. Ja. Det sker lige herude i Artø. Ja, og det gør mig stolt. Det gør mig også stolt, når vi lige har fået en ny Danmarksmester i tri, og vi har fået en verdensmester i sejlads nede i Italien her, var det for en måned siden. Vi spiller i Superligaen i fodbold og håndbold, herreliga. Altså, jeg er enormt stolt af alt det, vi i Fredericia Kommune kan. Når vi tænker på, at vi er 53.000 borgere, og man så har sådan en palette af aktiviteter og muligheder og et bredde. Altså, og det er jo også igen her et udtryk for, at nogle gange så snakker vi elite og bredde, og at det er en skærende kontrast til hinanden. Altså, når vi kommer derop og præsterer på øverste hylde så mange steder, så er det jo fordi, vi har et stærkt grundlag. Vi har et stærkt fundament under, altså en stærk bredde. Og det er jo både rugbyklubben, det er tri-klubben, det er sejlklubben. Det er jo, der er så stærke fundamenter og så stærke frivillige foreninger, som jo løfter og sikrer, at man så kommer derop og shiner og vinder de her medaljer og bliver anbefalet af forbundet til at ligge landsholdskampe i Fredericia. Så jo, jeg bliver hamrende stolt på Fredericia Kommunes vegne, og jeg synes også, at vi nogle gange lige skal trække en streg i sanden og så sige, klap os selv på skulderen. Vi gør det godt i Fredericia. Fordi det gør vi. Og nu kommer så en ansøgning der, også lige afslutningsvis for at runde det punkt af. Ja. Så står det også i kontrast til, at der lige er blevet overnat fundet penge til både stadion og hjælp håndbold herrerne i Fredericia. Ja. Er det ikke svært at tage nogle beslutninger, hvor man dels hurtigt kan få et parti eller et udvalg til at rykke på noget, og så i andre situationer sige, at ting det skal i budgetforhandlinger først? Jo, og det er jo igen altid, kan man sige, opgaven. Når vi laver et budget, så lægger man jo et budget for den retning og for de kommende år. Vi har lavet et 2-årigt budget i den her sammenhæng. Og det er jo den forudsigelighed, vi ser ind i. Og så er der jo mange steder, for eksempel, jamen, bare for ligesom at springe til et andet område, jamen familieafdelingen har jo de seneste år igen og igen vist, at vi skal tilføre endnu flere penge, selvom at man troede, nu håndterede vi det i det her budget, jamen så har det bare vist, at det har ikke været nok. Og sådan vil der jo altid være nogle ting, hvor man tænker, at det er man nødt til at justere undervejs i et budget. Så vi lægger jo rammen efter de bedste forudsætninger for, hvad vi tror, det kommer til at... Og så kommer der jo nogle gange nogle muligheder, hvor man tænker, eller nogle situationer, for eksempel, hvis du havde sagt for et år siden her, at FC Fredericia spiller i Superliga næste år, havde folk så troet på dig. Og det kan der være nogen, der gjorde, men jeg er helt sikker på, at folk har tænkt, lad os nu lige se, hvordan det går. Og så skete der det, der skete. Og sådan er det jo også nogle gange i en økonomi og i en kommune, at der sker ting, hvor man må agilt ændre sin beslutningskraft og sige, vi er nødt til, her er en mulighed, her er nogle ting, vi er nødt til at håndtere. Og der tror jeg på, at det er vigtigt at lægge et stærkt fundament, men også være klar på at være agil til at sige inden for rammen, når der opstår nogle muligheder, så sige, godt, kan vi det? Kan vi håndtere det? Og det kunne vi med Monjasa, og det var godt for Fredericia Kommune, at vi gjorde det. Det var godt for hele Fredericia. Og bare se, hvordan det er gået. Altså, der blev skrevet om os alle steder. De har taget Superliga med storm. Så det var en god historie, men det er også nogle svære beslutninger. For det er klart, at hver gang du vælger noget til, så vælger du også noget fra, eller sætter noget andet på pause. Men sådan er det jo med alt. Og det er jo vores opgave som politikere. Så ikke må se frem til, at det skal i budgetforhandlinger, og så muligvis skal forhandles der, om det bliver muligt for det. Ja, man kan jo i hvert fald sige, at vi har ikke penge i Kulturudvalget. Vi kan ikke lige finde 3 millioner i vores udvalg. Så uanset hvad, så skal det jo i hele, altså det skal jo bredes ud til alle andre partier. Og nu ligger budgetforhandlingerne jo også så tæt på, at det vil jo give rigtig god mening, at man ligesom tager det med ind og håndterer det der. Så det synes jeg, det giver rigtig god mening. Husker vi bredden? Ja, det synes jeg, vi gør. Og fordi jeg også lige prøvede at forklare lidt om, hvor, hvis vi kigger på vores faciliteter i Fredericia Kommune, men også i forhold til de mange, kan man sige, mestre, vi får rundt omkring i verden. Vi snakker om lige før, ikke BMX er også en af dem. Så er der jo en bredde under, som virkelig er der, hvor man starter, eller der, hvor man ligger fundamentet. Og der er vi ret godt med, synes jeg, Fredericia, at vi har en stærk bredde, og det synes jeg, vi skal være stolte af. Og vi skal også passe på, at det ikke altid handler om kampen mellem eliten og bredden, men at vi forsøger at skabe en sikkerhed for, at der er plads til alle.
Og jeg synes, når man kigger på vores faciliteter i Fredericia Kommune med vores kunstgræsbaner, vores svømmefaciliteter, så kan det selvfølgelig altid vil have mere. Og sådan er det nok også. Altså, jeg tænker, hver eneste forening og hver eneste forbund tænker selvfølgelig, at vi vil gerne forbedre vores forhold så meget som overhovedet muligt. Det er meget naturligt. Men når man som politiker sidder med økonomien og skal sådan forsøge at sikre sig helheden, så synes jeg, at vi rigtig godt kan stå på mål for, at vi har en stærk bredde, nogle stærke faciliteter, og shiner rigtig meget på eliteområdet samtidig. Og det gør mig rigtig stolt. Og så afslutningsvis, så får FC Fredericia og håndboldklubben, de får betragtelige beløb for Fredericia Kommune i forvejen, ikke sandt? Jo. Ja. Jamen, det er jo et spørgsmål, hvad man ligger i betragteligt, men det er klart, der er jo forskel på forskellige, altså også bare, hvordan man bliver eksponeret i forhold til, hvad der bliver vist i tv, og det er jo også diskussionen nogle gange, og for et år siden, da vi stod nede og skulle overrække, hver år overrækker vi jo, giver vi pandekager nede på Rådhus til alle dem, der har vundet medalje, og der tror jeg bare, det er vigtigt, og det var også det, jeg nævnte i min tale, det var at fremhæve blandt andet sejlerne, fordi det er så nemt at snakke om fodbold, det er så nemt at snakke om håndbold, for det er det, vi ser tit og ofte i fjernsynet. Og der tror jeg bare, det er også vigtigt, at vi har en opgave og i talesæt alt det andet, der også er. Nu nævnte jeg også tri, nævnte BMX. Altså, vi har jo mange steder, hvor vi shiner rundt om i verden i løbet af et år på forskellige områder. Men vi kommer ikke udenom, noget er mere eksponeret end noget andet. Noget er større end noget andet. Noget er der flere penge i end noget andet. Og sådan er det. Men at vi i kommunen med 53.000 borgere kan shine på så mange områder, det gør mig bare stolt og rigtig, rigtig glad. Nok om det. Yes. Peder, en anden ting, I tager i behandling, det er jo også ansøgninger til sådan noget som bygninger, der står i forfald, eller der skal nyt tag på idrætshaller. Ja. Og der var der jo lige præcis en ansøgning omkring Bredstrup Pjestehallen. Fortæl mig lige, hvad handler det om? Nå, men det er rigtigt, som du siger. Altså, vi har jo mange faciliteter, og nogle er jo kommunalt, og andre er selvejende. Men vi har jo også noget, der hedder en klimaskærmspulje, der er med til over nogle år, har vi afsat nogle penge til at styrke de faciliteter, der er rundt om i kommunen, man kan søge ind til, hvis man har nogle forbedringer på de forskellige, kan man sige, bygninger i forhold til klimaskærmsforbedringer. Og sådan har vi jo også nogle forskellige ansøgninger, der kommer løbende om en udfordring, en selvejende sin hal ikke selv kan løfte. Altså for eksempel Bredstrup Pjeste, som vi har bevilget et nyt tag, fordi det tag, de har derude, det har været brugt og slidt. Og så har man så i forbindelse med en sag, du nævner der, så fundet en lille udfordring, der gjorde, at det blev omkring 40.000 kroner, jeg tror det er 41.000 kroner dyrere. Og der vil vi jo gerne være med til at løfte det ansvar. Og sådan har vi også gjort det i Bøgeskov med låsesystem, eller ude i EGIF med mange af de forbedringer, der er sket derude. Så på den måde er vi jo med til også som kommune at facilitere faciliteterne derude og sørge for, at vi på alle fronter egentlig forsøger at følge med så godt vi overhovedet kan, fordi der er jo altid en efterspørgsel, og ting bliver jo slidt, når de bliver brugt, heldigvis for det. Så det skal vi jo glæde os over, at ting bliver brugt, og så også bliver slidt, og så har vi selvfølgelig også en opgave i samarbejde med de selvejende, med de kommunale, og forbedre faciliteterne. Så det ser jeg som en fælles opgave, og derfor ender nogle af de her jo også inde på vores bord, hvor vi skal være med til at støtte og finansiere de forskellige, og det var der også en anden sag omkring i forhold til basket, det kan vi måske snakke om lige om lidt. Så sådan er det jo, at vi sådan ligesom joint venture gør noget sammen, hvor de ikke skal stå alene, og det er godt, vi kan det som kommune. Lad os lige tage basketballklubben så også, fordi jeg vil egentlig gerne snakke kulturkassan, det kan vi lige tage bagefter. Basketballklubben, der er jo kommet et forslag omkring at lave en unik bane i virkeligheden. Fortæl mig lige, hvad var historien der, og hvad besluttede jeg? Jamen, Fredericia Basketballklub har jo søgt hos Sallingfonden og fået 250.000 kroner til at lave en streetbasketbane. Hvorhen? Jamen, det har der så været diskussion om, hvor skulle det være henne. Skulle det være ude ved FIK? Og der har vi sådan set sagt, jamen vi synes, at det kunne være rigtig godt, hvis man fik i unge uddannelsesudvalget kigge på, skulle det ligge nede ved Ungdommens Hus, eller kunne det ligge nede ved Gasværksgrunden, som en placering, vi synes kunne give
kunne give rigtig god mening, og måske også fordi der er sket så meget ude i FIG lige nu, hvor det måske ikke lige der, plus at finansieringen er jo heller ikke på plads endnu, fordi at selve rammen for det her er jo omkring 900.000, tror jeg, der er knap 1 million. Og der har man jo kun de 250.000 for salg, og nu siger jeg kun, det er et flot beløb, men vi mangler jo stadigvæk resten. Og der har Unge Uddannelse så peget på, at man synes, det var rigtig godt, at det ville blive placeret nede på gasværksgrunden. Og det har vi så forholdt os til. Vi synes, det er rigtig godt, der er en placering dernede, og Kulturudvalget har så fundet 50.000 kroner. Vi har sagt, jamen det, så frem projektet bliver til noget, og man kan løbe det i mål, jamen så vil Kulturudvalget gerne være med til at støtte det her projekt med 50.000. Det vil sige, nu er vi så op på 300.000. Så er vi ikke i mål. Og der må vi jo så se, måske her i budgetforhandlingerne, som er lige om lidt, kan vi så finde det sidste for at komme i mål. Og det er jo igen tilbage til det her med, at der er et ønske, der er et behov, der er en drøm, der er et projekt, og der er noget delfinansiering, og kan vi så som kommune komme med resten? Og det har vi ikke sagt ja eller nej til, fordi det er igen et spørgsmål om at diskutere det i budgetsammenhæng. Men vi har i hvert fald sagt ja til, det er rigtig godt, det er nede på gasværksgrunden, og vi kan også støtte med 50.000 kroner, så vi samlet set har nu 300.000. Så må vi se, hvad budgetforhandlingerne de ender med. Og så må vi se, om vi kommer i mål der også. Og så kommer vi til Kulturkasernen, for det er jo et sted, som kommunen de købte jo af staten, tænker jeg, for nogle år siden. Kæmpestore bygninger oppe, det er tidligere Bylås kaserne, lige oppe ved Østerstrand faktisk. Ja. Man var jo lidt i tvivl i starten, hvad man lige skulle med den her bygningsmasse, man har købt, men det er egentlig blevet overdraget i et eller andet indtaget, vil jeg hellere sige, af foreninger, af en skole, der lejer nogle lokaler, af musicalteateret, et spillested, der kommer op og stå deroppe. Det er jo egentlig blevet måske byens kulturmekka sted. Ja. Så lad mig lige høre. I har jo haft snakker om, hvad der skal ske, og der er lavet nogle forundersøgelser om, hvordan man kan videreudvikle det i virkeligheden. Gør det endnu bedre. Hvad var drøftelserne der? Ja, man kan sige sådan helt... Nu har du næsten kørt hele historikken på, det er jo super godt jo, fordi så er vi ligesom opdateret på det. Det vi gjorde, det var jo at nedsætte et særligt udvalg, som har arbejdet med det her under Kulturudvalget. Så det har jo været mine kolleger i byrådet, John Nyborg og Niels Martin Wendt, som jo har som formandskab siddet sammen med et udvalg og arbejder meget målrettet med, altså Kulturkaserneudvalget, med hvad skal der ske på det område. Samtidig med, at man har jo også skabt en masse aktiviteter, så har man jo så også arbejdet meget målrettet med, hvordan skal Kulturkasernen se ud i fremtiden. Og det er jo det, den her forundersøgelse, den arbejder ind i. Det er simpelthen godt, hvad er det så, der skal ske, for at vi kommer i mål? Fordi allerede nu er der rigtig mange fine aktiviteter, som du også selv nævner. Men vi skal jo også finde ud af, fordi det er jo en bygningsmasse, som jo er af ældre karakter, og noget har vi renoveret undervejs, men der er også meget, der stadigvæk mangler at blive renoveret. Så det har man så i den her forundersøgelse forholdt sig til, hvad kunne mange af de her kvadratmeter bruges til? Og jeg vil gerne sige, det er jo en forundersøgelse, der er ikke besluttet noget som sådan endnu, og vi er også så tæt nu på, at vi budgetforhandlinger lige om lidt, og man snakker jo om der, at der skal være en kommunal finansiering på 39 millioner, plus at der er et byrådsvalg lige om lidt, som også gør, at det er jo det nye byråd, som i virkeligheden skal løbe med den her vision her. Men at man har lavet så godt et stykke arbejde, at det ligger der til det nye byråd, og der er en plan for, eller noget inspiration til at sige, hvordan kunne det se ud. Det synes jeg bare er super, og på udvalget, der roste vi jo Kulturkaserneudvalget for at have virkelig gjort et stærkt stykke arbejde, både med al den aktivitet, der har været indtil nu, men også, at man har været med til at facilitere sådan en forundersøgelse. Så der er kæmpe ros herfra til at sige, at det er et super, super godt stykke arbejde. Og man bliver jo glad, fordi at noget af det, som man har gjort i den her proces, det er, at man har haft en høj inddragelsesproces, hvor man har inddraget, nævnes der blandt andet, hvordan at depotgården kunne flytte derop. Og der har man jo haft med depotgården inddragende proces, som man siger, hvis I skulle se jer selv deroppe, hvordan og så videre. Og det har været en rigtig god oplevelse, fordi folk har sådan set ikke modarbejdet det. De har sådan set tænkt, jamen hvis vi skal have en plads i Kulturkasernen, hvor der er mange andre aktører, så kunne vi jo blive en del af en større familie, som egentlig tæller ind i samme, kan man sige, dagsorden. Så det har været en rigtig god inddragende proces, og det vi har nedsat det udvalg, der arbejdet meget målrettet med det, og man er kommet frem til en forundersøgelse. Det vidner for mig om, at man har lagt et godt fundament, og vi er et godt sted. Men har vi besluttet noget, og har vi konkluderet noget? Nej, ikke endnu.
Har der været andre spændende ting op at vinde? Hvad har de ellers snakket om, de godt kunne tænke sig der? Jamen nu er udvalget jo, og de skal jo næsten selv også have lov til at folde det her ud, fordi det er jo deres arbejde, og nu har de jo præsenteret det i Kulturudvalget, fordi det bor, kan man sige, under Kulturudvalget som en del af vores, kan man sige, område. Men det er jo, de skal jo have lov til selv også at folde det ud, fordi jeg synes, der er rigtig, rigtig meget godt at fortælle om. Men det er jo, hvordan man fylder de her kvadratmeter ud, hvordan man også forholder sig til økonomien. Altså, hvad skal vi gøre for, at den her økonomi skal hænge sammen? Det skal vel også generere en smule penge et eller andet sted? Ja, og der lægger man jo også op til, at man skal sælge noget fra at skabe rammen for et hotel dernede. Og sådan er der jo nogle forskellige, kan man sige, greb, som man tager, og perspektiver, som man tager. Men der er jo også det, som jeg nævnte før, ikke, at vi skal jo også som kommune finde 39 millioner. Vi er allerede, kan man sige, godt involveret, fordi vi har jo vores medarbejdere, og der er jo mange aktiviteter oppe i foråret, men vi har også brugt omkring 78-80 millioner kroner på at købe stedet, og samtidig også renovere det, for der er jo flere steder, hvor det er blevet renoveret. Og derfor har vi jo som kommune, synes jeg, og det er jo så bare min mening, men det er jo, vi er jo allerede involveret økonomisk og på mange måder administrativt deroppe. Men det bliver det nye byråd, der skal forholde sig til, hvordan er det, at det her skal udvikle sig over årene. Og det må man jo se i et nyt byråd, og hvordan et nyt byråd vil løbe med den vision. Men arbejdet er lavet, der ligger en forundersøgelse, og det er kæmpe ros til. Der er under 2 måneder til valget, og jeg tænker lidt, vi kan lige bruge de sidste par minutter på lige at snakke om, hvad du synes, der har været godt i de sidste 4 år, hvor du har siddet med, og hvad du tænker, der kunne være fedt at brænde for i de næste 4 år inden for kultur- og idrætslivet i Fredericia. Hvad synes du har været værd at nævne for de sidste 4 år i kultur og idræt? Jamen, jeg synes, det er svært at prioritere, for jeg synes, der sker så meget godt. Jeg synes, at vi har lykkes meget med at sætte fokus på en ny kultur-, idræts- og oplevelsespolitik, altså fundamentet for, hvad er det, vi skal arbejde med de kommende år, ligesom fundamentet. Jeg synes, vi har sat rigtig mange skibe i søen i forhold til events, som har været med til at brande Fredericia, som har været med til at styrke Fredericia. Hvilke har været, for eksempel? Jamen, der har været en Royal Run, jo, som jeg nok vil sige overskygger rigtig meget af det, ikke? Altså, det er en fantastisk dag, som jeg tror, vi alle sammen vi husker tilbage på. Den har jo givet anledning til, at vi siger, at vi kunne godt tænke os at byde ind på den i 28 10-års jubilæum. Vi har sagt også lavet en aftale med PostNord Danmark Rundt om at komme til Fredericia 3 gange over de kommende år. Så synes vi har lykkes med at lave en sport-event-strategi og afsætte penge til det, og lave allerede for nuværende i den her periode nogle ret fede events, som har sat Fredericia på verdenskortet. Og så har vi jo sagt, det stopper ikke her, for nu har vi ligesom også til det nye byråd sagt, der kommer til at ske ting, og det er finansieret. Og det er jo noget af det, der er med til at sige, at jamen, vi kan godt løfte skuldrene og være stolte af det, der sker i Fredericia. Så det er noget af det, som jeg synes, vi har været altså en politik og en strategi. Og så er der jo rigtig, rigtig meget, som jeg synes, når jeg er sådan kommet rundt som former for kultur og idræt, så kan jeg bare mærke, at der er en livsglæde, og vi er rigtig godt med i forhold til at have stærke fællesskaber i bredden og eliten, i kulturen. For nu har vi ikke snakket så meget kultur, men der er jo, vi har lavet et kulturnetværk, det var der ikke før. Vi har lavet en strategi for kunst. Så der er rigtig mange ting, som vi har sat retning for og sat strøm til, og det gør mig rigtig, rigtig stolt. Og der vil jeg også bare sige, jamen, sådan afslutningsvis sige, uanset hvem der måtte komme ind i et byråd efter et valg, jamen, så står man på et stærkt fundament, og jeg vil jo bare anbefale, at man løber videre med det fundament, der er lagt, med stolthed, fordi Fredericia, der kan vi være rigtig stolte af rigtig, rigtig mange ting på kulturområdet. Og det skal være sådan, det jeg husker tilbage på de her 4 år. Jeg har siddet som formand for kulturidræt. Vi har nået rigtig meget, vi har lagt et stærkt fundament, og stoltheden over, hvor vi kommer fra, den overskygger alt. Og hvis du skulle få chancen til at få 4 år mere kulturidræt, hvilket sandsynligvis ikke sker, fordi man nok nødvendigvis vil måske pege på et andet udvalg at sidde i. Men hvis du havde 4 år mere, hvad tænker du så, du tænker, det lige her,
mangler vi også noget, og lige her mangler vi noget. Hvor tænker du i Fredericia, der mangler noget? Jamen, jeg synes, vi skal fortsætte den retning, vi har lagt. Altså, jeg synes, vi har lagt en stærk retning. Noget af det, som jeg er helt overbevist om, vi kommer til at diskutere og skal forholde til, det er jo facilitetsstrategi. Det er, hvordan bruger vi vores faciliteter? Hvordan kan vi sikre, at de faciliteter, vi har, kan vi udnytte dem endnu bedre? Er der nogle steder, hvor vi skal forbedre det? Så der er ingen tvivl om, vi kommer til at diskutere facilitetsstrategien og faciliteterne generelt. Og så vil der jo være nogle opgaver i min verden, der handler om at så sige, hvad gør vi med vores musical-teater? Vi har et fantastisk musical-teater, men sandheden er også, at det er jo en ældre bygningsmasse. Og der har vi også været ude at sige fra venstre side, at vi synes, man skal virkelig håndtere enten nybyg, altså genbesøge hele ideen om nybyg eller seriøs renovering for at sikre, at rammen er der. For vi kan ikke bare stå her og så sige, at vi kan tage for givet, at om 5 år har vi stadigvæk et stærkt musical-teater, hvis vi ikke har rammen. Indholdet er suverænt, og de gør det helt fantastisk. Men de skal også have en ramme, og der synes jeg, at de kommende 4 år, det kalder på, at vi, nu vi snakker kulturkasernen, men vi også sikrer, at de her fyrtårne som museet, som musicalteateret, at de bliver håndteret i den kommende periode, fordi det er noget, og det er jo igen noget, hvor vi nogle gange snakker om, hvorfor er det nogle gange Fredericia kommer lidt på bagkanten nogle ting, og ikke har forudset, at der faktisk var nogle udfordringer. Og der synes jeg, at vi allerede nu skal i talesætte, det bliver en meget, meget vigtig opgave for et kommende udvalg og for et kommende byråd at håndtere de her fyrtårne, som uden tvivl sætter Fredericia på verdenskortet. Det bliver spændende at se, hvordan det nye kulturidrætsudvalg knækker den. Yes. Tusind tak for besøget. Tak fordi jeg måtte komme.